Dream pencil, du har always fucking boys. Dream pencil, du har always fucking boys. Med Gary og med Richter, sid mig du er. Og dem er det varme, og fucking musik er nok. Til Deutsch og der er en favorit. Jam pencil, oh yeah. Dynette er besærlig, jeg har godt en pencil. Dynette er besærlig, jeg har godt en pencil. Jammer danke Celia, jammer kigger i gildet. Så ruller lidt af fucking jammer. Den er henne, det er sådan der en favorit. Jam pencil. Position, paint to go. Whatever, jam pencil. Position, paint to go. Whatever, jam pencil. Then richtig fucking angry, richtig fucking high. The cops are the all day, I'm over the moonshine. Det er sådan der en favorit. Jam pencil, oh yeah. Jam pencil. هذا دي يوعنا شو خلاص ده. يا هلا يعني just مش هذيك كنا قالين كاش من shit så du får komme de penicillin og shit så fuck ja så ta